Alle sammen, og velkommen til den her video. I dag der skal vi spille den her Tiki Island. Og som I kan se her, det her er alle mine favoritter. I må meget gerne join mig og blive ven med mig. Mit navn det er et rigtig sødt navn fra 000. Og hvis I gerne vil blive friend med mig, så skal I bare sende mig en friend request. Nå, men i dag der skal vi prøve at spille det her. Jeg har prøvet at spille det en gang, hvor jeg trykkede på linket efter Kom Keen, hvor han havde spillet det her. Men det så lidt svært ud, og man skal komme væk. Og ja, mit fjes, det I kan nok skrive ned i kommentaren, om det er fint eller pænt, eller hvad det nu er. Nå, men vi skal i hvert fald hele vejen herhen. Så er vi os ind i bussen, og så skal vi bare vente. Vente, vente, vente. Ja. Og den anden bus vil heller ikke have været så god at sætte sig ind i, fordi her er der flest. Sig mig, guld! Guld, det er så dejligt. Det kan man bruge til ferie alt muligt. Nå! Så kommer vi ind i et nyt game her. Yes. What? Welcome. It was a long trip on the bus. Nå ja, vi skal gå for bussen og herop. Godt. Lad os se, hvad der så sker. Så hvad fanden er det, du skriver? Loud. Godt. Og der er festligt og godt humør her. Og hvis I selv vil prøve at spille det her, hvis I har Roblox, så er der ikke link nedenunder videoen, som jeg vil lægge ud. Men I skal bare søge på Tiki Island. Ligesom der stod der, hvor at jeg gjorde det før. Og ja. Hvornår bliver det aften? Den der musik, det betyder, at det snart bliver uhyggeligt. Det tænker jeg. Så hvad fanden laver du, lærer? Hvorfor danser du på den der skøre måde? Det gør jeg alle sammen. Det der, det synes jeg er mærkeligt. Nå. Lad os lige se her. Sig mig. Hvad dælen er det, I laver? Ej, skal jeg da ikke gå ind i bålet, vel? Ej, det må være alt for dumt. Nå. Jeg tænker, vi skal gå herind. Det er tid til, at vi skal gå i seng. Godnat. Hvad? Er det læreren? Nej. Det er læreren. Nå, vi skal gå ned til bussen, tænker jeg nok. Ja, vi skal gå tilbage til bussen. Vi følger efter dig, for det er bare dig, der er klogest. Nå. Ej, hvad er det der? Er det nogle tippe mennesker eller hvad? Nå. Jeg ved, at der snart vil ske noget farligt her. Det har jeg på fornemmelsen. Oh no my god. Ja.
Vi skal trykke på dem her, tror jeg. Hurtigt. Collect 10 appas. Kom så, I skøre fede væsener. Jeg ved godt nok ikke, hvordan man skal gøre. Skal vi bare gå oven på jer? Hoppe? Hva? Eller trykke? Og når I sender en friend request til mig, hvis I har lyst til at være ven med mig, så er det rigtig godt, fordi hvis inde på YouTube, der har jeg også en YouTube-kanal. I skal bare søge på Frej Farnholst. F-R-E-E. Nyt ord. F-A-H-R-E-N-H-O-L-T-Z. Godt. Så har I min YouTube-kanal. Og jeg er medlem. Ikke ham Keen, men jeg er medlem af den mandige ældes YouTube-gruppe og så fanklubben, og så er jeg medlem af det andet. Åh nej! Undskyld, jeg forstyrrer, men vi bliver nødt til at løbe hen til 3 inden for 14 sekunder. 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Oh no. Jeg døde. Seriøst. Jeg gider ikke at bruge alle mine Robux på det her. Nå. Så fandt vi ud af det. Ja. Godt. Så ryger vi så tilbage. Ja. Nå. Men det er det eneste, jeg skal gøre. Og jeg synes, det her det er nok for én video. For at vise jer det. Hvis I gerne vil have nogle flere videoer, så giv den et like. Abonner og skriv nede i kommentaren, hvad I synes, der kunne være noget sjovt noget at lægge ud om, hvad jeg spiller. Jeg er nemlig begyndt at lave sådan nogle her Roblox-videoer. Og så også en lille anden ting. Jeg vil oprette en playliste, som I altid kan kigge på. Som enten kan være en granny-playliste, eller og som bliver offentlig, så I alle sammen kan se på den. Eller en Roblox-playliste, hvor jeg bare laver alle mulige videoer. Mine videoer, som jeg lægger derind, så I kan se med Roblox. Hvis I ikke ved, hvad Roblox er, så kan I søge på det inde på Playbutik og læse lidt mere om det. Og ja. Vi ses! Hej, nonsens! Beep! Vi ses! Hej!